mere fart. Jo, det gør vi. Og der er der 2 meter. Hun tog mit kart i et kart. Hun tog mit kart i et kart. Hvad fanden gør det? Det var ikke særlig smart. Jeg alt tilbage til mig selv. Der kom sgu lige en retarderet idiot. Kasper, hjælp nu den anden. Nej, Jacob, din retarderede spasser. What the fuck is wrong with you, gay? Er du fuld, Jonas? Jeg er pissefuld. Okay. Bitch. Nailed it. Hvad laver du, Jonas? Nu spørger jeg lige, tømmer vi det bare i jorden eller sådan noget? Ja. Jeg tror slet ikke, det kommer i tanken. Er der ikke for meget i den? Jo, vi kommer ikke, ellers så vil den svire det. Jeg tror ikke, der skal arbejde lidt. Det kan godt være, vi lige skal give den, det kan godt være, vi lige skal give den noget tid. Så Er det ikke den, man kan se, hvor meget der er i? Kasper, det var en gyldfang. Den der lukker. Jeg var ved gyldetanken. Folk kommer løbende med lys og fakler. Det er lige, det brugte. Jeg vil så gerne køre en traktor. Jeg kan ikke gå lige bare se. Jeg har det ikke her, kom fra. Der er mere gyld i, Joachim, dit hoved. Man kan kun se kasketten. Hvad? Man kan kun se kasketten på Joachim. Kom nu op, Kasper. Jeg kommer på helvede. Der kommer noget gylde i den der. Der er der noget gylde i. Kasper, hvorfor bruger du ikke bare Joachims sted? Fordi... Prøv lige at få den lidt grimmere. Nej, vi bader i gylde her. Det er hyggeligt. Ja, det var så hyggeligt, du. Kan vi ikke? Og så skal der knæppes i gylden. Nej! Kom nu, Kasper. Hvad fanden laver du? Hvordan hiver du ud af gyldtanken? Ja, hvorfor du er gylden ikke ud? Hvad fanden laver I? Nej! Vi Det lægger mig gyld. Gør det. Hvad siger I, Ja. I laver? De lægger ikke gyld. De er i gang med. Det lyder som om de er i gang med et eller andet, de ikke gider at vide. Joachim laver pædofili på mig, han laver gyldetank. Så kommer jeg. I siger også meget og et eller andet lige om lidt. Det er så fedt, Jonas. Skal jeg vise dig noget sjovt? Hvad er det? Jeg prøver lige prøv hold. Nu kommer bare Kasper fandme fræsen for vildt. Ja, det der. Komikens søster, jeg er med til. Jeg ordner med til komikens søster. Det er bare det med hyggeligt. Vi skal lige se, er der olieslip? Jeg tror, det er Det kan så være på syg. på den der. Mig? Ja, Jeg sænker bare den. Jeg skal lave noget. men det kan man jo. Så der er skov der på hånden på dig. Du kan lige få et gummi, du kan lige få et dækker, du har. Vi hygger os hernede, Jacob. Hvad? Vi hygger os nede på salgstedet hernede. Ja, det kan jeg da se. Og du skal ikke være med. Psykopater. Og du må ikke være med. Nej, hvis du forstår det. I skal altså bare lige vide, at jeg kommer nok om lidt, for jeg er 65% i. Sådan er så. Okay, det er faktisk den for, at Jonas får lov at slippe tilbage. Psykopater eller sådan et eller andet. For helvede. Så kører jeg bare med mig. Drikker Heine, vi drikker over Heine. Nej, vi drikker hemihegn. Så, Ej, lad nu være, vi skal være søde ved ham. Ellers så vil jeg bare så flygter jeg. Fuck. Så flygter Jonas bare, hvad gør du det? jeg ved ikke, Vi kan bare få den type på. Nu sidder jeg nemlig rigtig godt og grundigt fast. jamen nu skal jeg vise dig, hvad vi gør med sådan nogle små artige drenge som dig, der sætter sig fast. Så nej, vi kan lade sige herovre igen nu. Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør ude på landet med sådan nogle små artige drenge.
Om satan. Gange. Fuck hvor fed. Satans mig det her. Husk. Fuck! Nej, kom ud. Ud med dig. I sagde, at du skulle ud. Hvordan? Med dig. Kan du ikke forstå en hentydning, eller hvad? Kasper. Hvad med dig, Jacob? Nej, Kasper, han skal se det. Jeg har set det. Det ser frækt ud, det der. Jeg også. Det er Han klør ham lige på røven. Det er det også. Lækkert. Du kan jo næsten ud nu. Jeg må få rollen med en gummiged. Det er så der takker det her. Det er hyggeligt. Det er hyggeligt, de der pigge deroppe i midten. Der er faktisk god udsigt heroppe. Hold på udsigt, det er. Okay. Nej, jeg skulle ned. Pis. Ej, kom Hvad er det, der løber op igen? Nej, videre. Nu prøver jeg bare igen. Nej, Krono, stop igen, Nico. Det var da jeg, der startede. Ja, Og så blev jeg ved. ja, det gjorde. Det var sådan, jeg nu var. Jeg hjælper Det er godt. sjovt. Så, tilbage til arbejde. Nok legetid nu. Nu sidder jeg fast igen. Jamen, så må du være med at køre ind i BGA'en for helvede, din ave. Jeg kommer nu. Jeg kommer nu. Så er det også. Jeg kommer nu. Right. Hvor du ulækkert, Kasper, du kommer bare over det hele. Jeg får det. Hvor er min vognsøn? Den står derovre, hvor den går ud. Sådan der ikke, så det er bare Ej, der er næsten 30%. den der BGA'en, der holder din vogn. Og bare fly rundt på det flyver. Der er næsten 30% gylde i gyldevognen. Eller gyldetanken. Hey, du der retarderet idiot, du klarer ikke om dig. Altså, det er der sjovt at tjøre. Jeg kan ikke gå i meget, se jeg vakler. Så må du bare sådan slå ind igennem vinduet. Jeg tager nu. Hvad laver du, Kasper? En fucking. Altså. Nå, Ej, det er sandt, du. ja, Okay, jeg lader være nu her. det var sådan ligesom det vi havde lige på den her omgang i YouTube. Hej hej. Hvor er det,